Og vores emne er det amerikanske velfærdssystem. Goddag. Okay. Okay, vi klipper det bare. En velfærdsstat er en stat, der varetager en række funktioner, der fremmer velfærden for landets borgere. Målsætningen er lige adgang til en række offentlige tilbud, f.eks. uddannelsesområdet, samt et retskrav på kompensation for indtægtstab, f.eks. ved arbejdsløshed eller sygdom. En velfærdsstat har således funktioner, der rækker ud over blot at yde landets borgere sikkerhed. Og så de her funktioner, de planlægges i den offentlige sektor og er i en eller anden grad finansieret af staten. Alt efter hvilken velfærdsmodel der er tale om, kan disse ydelsers størrelse og målgruppe samt fordelingsprincipper variere. Og så de her velfærdsmodeller, dem findes der 3 af. Den universelle, den residuale og den selektive model. Godt. Så hvis vi tager den universelle først, vi kan fx tage et land som Danmark. I Danmark påtager staten sig et ansvar for at forsyne alle sine borgere med et relativt omfattende og universelt velfærd, også til dem, der har mest. Og det her kan fx ses i, at rige såvel som fattige pensionister i Danmark har ret til folkepension. Og uanset hvilken indkomst man eventuelt kan have, får alle studerende over 18 år SU. Så går vi til den residuale. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Og der tager vi et land som Amerika. Den amerikanske velfærdsstat er et helt overordnet mindre generøs end den skandinaviske, som du og jeg kender den. Den dækker færre mennesker, og den er også udviklet senere. De største offentlige sundhedsstøtteprogrammer, Medicaid og Medicare, kom f.eks. først til omkring 1960. I USA taler man først og fremmest om offentlig velfærd til dem, der kan klare sig selv, hvilket betyder, at langt fra de fleste, dog ikke al offentlig støtte, går til de dårligt stillede i samfundet. Udover det er ydelserne næsten altid tidsbaserede og korte, f.eks. til arbejdsløshedsunderstøttelse, der i de fleste stater begrænser sig til 26 uger. Heraf stammer termen så residual, som modellen hedder, som det amerikanske velfærdssystem bliver styret under, at socialpolitiske støtteforanstaltninger begrænser sig til den fattigste restgruppe. For eksempel findes der ingen SU i USA, om end studerende har adgang til studielån i bankerne til gode renter, men der er offentlige støttemuligheder, for eksempel såkaldte føderale Pell Grant for de fattigste studerende, som ligesom stort set alle universiteter har stipendier særligt til talentfulde studerende uden økonomiske midler. Godt, så går vi til den selektive, og der kan vi tage lande i Centraleuropa. I nogle lande i Centraleuropa anvendes den selektive model, hvor familien eller civilsamfundet, eksempelvis organisationer og NGO'er, har en indflydelsesrig placering i socialpolitikken, mens velfærden for personer i arbejde betales gennem arbejdsgiverfinansierede forsikringer. Hvad er det? Velfærdsstatsmodellens fødsel. Den var født under Teddy Roosevelt efter den store depression i 1930'erne. Og det var en del af det, der hedder Social Security War on Poverty, som blev oprustet i 60'erne. Og det betyder, at food stamps og hjælp til gravide og gratis sygehjælp til fattige gennem Medicare-programmet blev indført. Den største reform kom dog i 1996, hvor Bill Clinton gennemførte Welfare Reform Act of 1996. Reformens vigtigste nyskabelse var en tidsubestemt kontantydelse, der for størstedelens vedkommende blev ændret til tidsbegrænsede støttemuligheder, som snævert fokuserede på at få folk ind eller tilbage på arbejdsmarkedet. Kongressen vedtog som en del af reformen loven Personal Responsibility and Work Opportunity
Reconciliation Act, og den tager udgangspunkt i 2 meget amerikanske ting, nemlig individets personlige ansvar og værdien af arbejde. I USA koster det mange penge at komme på sygehuset, hvis du ikke har en sygeforsikring. I Danmark er det, mens det i Danmark er du dækket ind under vores høje skat. Du kan alligevel godt være en del af en forening i Danmark, som faktisk hedder Danmark, som giver tilskud til medicin og så videre. I USA ses det som, at de mennesker, der havde brug for hjælp, skulle have welfare i stedet for workfare. USA er det mindst effektive land, når det kommer til sundhedsydelser, selvom det faktisk har de mest avancerede behandlingssystemer. I Danmark er vi meget, meget effektive i forhold til dem. USA er ikke dækket af et føderalt system, når det kommer til sundhedssektoren. Kvaliteten og adgangen til ydelserne varierer meget fra stat til stat. For eksempel i staterne Hawaii og Massachusetts har man lovpligtig sundhedsforsikring. Og det er så det, Obama prøver at få indført i hele USA, men kongressen er imod det. I Danmark har man også den form, altså man har en landsdækkende sundhedsforsikring. Denne reform, som Obama indfører, rører ikke ved grundpillerne i et brugerbetalingssystem, som er fundamentalt i deres som er fundamentalt for dem, hvor de selv betaler for det sygdom, de kommer ind for, hvor man for eksempel i Danmark, der bliver det betalt, så er det skattebetonet, det hele. Man kan dog i USA, hvis man er fattig nok, modtage ydelser af en eller anden form i alle stater. Der er altså noget, der dækker alligevel, når du er helt nede på randen. Overordnet findes der 2 typer velfærdsprogrammer i USA, som hedder Social Insurance Programs, og det er noget med sociale ydelser, som alle vil få tilbudt adgang til i løbet af livet. Og disse programmer er ofte selvfinansieret gennem payroll tax, som man kan sammenligne med den danske ATP og arbejdsmarkedsskat. Derudover findes der means-tested programs, og her er kriteriet for at få tildeling afhængig af, om borgeren falder inden for målgruppen for programmet. Det vil altså sige, om du er fattig nok. Dette program er ikke selvfinansierende, så det bliver betalt over de generelle skatter. Og udover disse 2 findes der for eksempel food stamps, som er madkuponer for fattige mennesker, som de så kan få og bruge til at købe mad for. Og denne type hjælp, det hører ind under nummer 2, hvor det så kun er de fattige, der kan få den hjælp. Og i forhold til Danmark, så har USA mange flere organisationer, der hjælper amerikanerne. Vi har bistandshjælp og kontanthjælp, og det er sådan set det, vi har i Danmark. I USA, der skal man også kvalificere sig for at kunne få den hjælp. Og i USA kan man jo få food stamps, som vi også engang har haft i Danmark, men som vi så ikke har mere. I Danmark får vi i det hele taget mere hjælp igennem staten, og det vi betaler i skat, hvor man i USA er nødt til at lave forskellige slags velfærdsprogrammer for at hjælpe den hjælpeløse amerikaner. Man kan sige, at der grundlæggende er 4 udfordringer for den amerikanske velfærdsstat. Og første udfordring, det er finansiering. Faktisk så var det sådan, at i 2011, så var det første gang, at udgifterne til sociale ydelser, de oversteg for første gang indtægterne. Og de mennesker, som får de her ydelser, det er også folk, som har arbejdet størstedelen af deres voksne liv. Hvilket vil sige, at der er langt færre ældre, der er fattige i USA, end der er børn. Faktisk så var det i 2011, at lige under en fjerdedel, eller det der så svarer til 16,4 millioner børn i USA, de levede under den officielle fattigdomsgrænse. Så man kan også på den måde sige, at den amerikanske velfærdsfordeling også er ret skæv. Men den her udfordring med finansiering er dog ikke så specifikt gældende for lige netop USA. For vi snakker jo også herhjemme konstant om, hvilke velfærdsydelser vi skal spare på osv., og hvordan vi i det hele taget skal finansiere vores velfærd. Men anden udfordring for den amerikanske velfærdsstat, det er så fattigdom. I USA, der er det nemlig sådan på nuværende tidspunkt, at man har en fattigdomsgrænse. Den afhænger så af nogle sociale forhold, som for eksempel hvor mange man er i familien, hvor mange voksne, hvor mange børn er man egentlig forældre, og sådan nogle forskellige ting. Og hvis man så kigger på de her forhold, så var der i 2010 15,1% fattige i USA. Det kan være lidt svært at sammenligne med Danmark, fordi at i Danmark der har vi ikke en officiel fattigdomsgrænse på samme måde.
Men dog så har EU lavet det, de kalder en såkaldt relativ fattigdomsgrænse, som er på 60% af medianindkomsten. Men i USA så er det så også sådan, at fattigdommen, den er så også igen, den er skævt fordelt på racer. Og den tredje udfordring, som der er i USA, er faktisk også, at der er rigtig meget raceopdeling. Det er et meget raceopdelt samfund. USA, eller det her, det stammer i USA helt tilbage fra USA's fødsel, kan man sige, det her problem med racerne, men det kan stadig ses i dag. Altså i dag, der findes der masser af kvarterer i USA, som man betegner som farlige og fattige og voldelige, og hvor der bor stort set kun latinoer eller sorte. Og det er også sådan, så de sorte er koncentreret i de dårligste skoler, og det er også dem, der har de dårligst betalte jobs. Herhjemme i Danmark, der er raceopdeling slet ikke et lige så stort problem. Vi har godt nok en aktiv indvandrerdebat hele tiden, og vi har også i de seneste år hørt ordet ghetto en hel del, når vi snakker om herhjemme, men det når stadig ikke op til nærmest på det samme niveau, som er gældende i USA. Så er der den fjerde udfordring for den amerikanske velfærdsstat. Det er fedme. Fordi det er sådan, at i USA, der er det land i verden, som har det fleste antal tykke mennesker. Faktisk så er 60% af amerikanerne enten ekstremt fede eller livstruende fede. Og det her kan man sige, det er jo selvfølgelig et problem for det enkelte individ. Det er farligt af sundhedsmæssige årsager, men det er også rasende dyrt i forhold til både private og offentlige sundhedsomkostninger. Det her problem er også et problem i det, at det er svært at gøre noget ved for amerikanerne. Fordi til dels så så det ved vi jo alle sammen, at så er der i USA den ene fastfoodbutik efter den anden, og man snakker også om såkaldte food deserts, hvor det simpelthen ikke er muligt at finde frugt og grøntsager, hvis ikke du har en bil. Og samtidig med det, så kan staten heller ikke rigtig, de har i hvert fald haft svært ved at gå ind og lovgive på området, fordi at amerikanerne, de har den indstilling, at de skal nok selv tage ansvar for, hvad de spiser, og de føler faktisk, at det er en frihedsberøvelse, hvis staten går ind og begynder at påpege over for dem, hvad de må og hvad de ikke må spise på den ene eller på den anden måde. Herhjemme i Danmark, der stiger antallet af overvægtige også, men igen så er problemet ikke nær så stort, som det er i USA. Men man kan også se på sådan noget som den nye rygelov, som også sådan, har noget med velfærd og sundhed at gøre. Ikke? Og der kan man sige, at det ville nok være svært at få indført på samme måde i USA, men her i Danmark, der er vi altså lidt mere villige til at gå på kompromis med vores sådan, personlige frihed. Og så kan man jo så også spørge sig selv, om det måske er derfor, at det her fedmeproblem er større i USA, end det er i Danmark.